Yes. Ja. Ui. Oh. Ja! Yeah! Sådan! Og ned i! Sne ned i nakken, skat! Hej! Ned i nakken, skat! Ned under jakken! Er der ikke noget mudderbad, kan det? Det var ind i munden. Lækker. Ej, det er koldt. Nej. Nej. Lær det. Ej, Amal, så er det ærgerligt at være så ondt. Måske ikke vi kørt ned i hvert fald. Ej, det er også så ærgerligt. Og så slutter I lige af med en high five, og så var det.